Hvis jeg selv skal sige det, så har jeg efterhånden rimelig meget erfaring med at være et Just Eat-bud, og i dag der er det blevet tid til, at jeg skal være det for sidste gang i den her omgang. Jeg skal altså ud med noget mad til folk, der har bestilt, og så må vi se, om de er klar på at være med i en lille konkurrence, hvor de kan vinde 2.000 kroner til Just Eat. Jeg vil i hvert fald sige ja til at være med, hvis det var mig, der kom ud til mig. I hvert fald, velkommen til. Der er bestilt pizza og burger, kan jeg se. Hej så! Der var noget mad der. Og prøv lige at vente lidt. Du er blevet udvalgt til den store Just Eat Challenge. Som er en konkurrence, hvor du kan vinde 2.000 kroner til Just Eat. Okay. Er det noget, du har lyst til? Ja, lige 2 sekunder. Skat! Prøv lige at komme. Det er Just Eat med en konkurrence. Hej så! Goddag, jeg hedder Rasmus, og jeg er ude med Just Eat, et lille kamerahold, og en konkurrence, hvor I kan vinde 2.000 kroner. Ja. I skal igennem 3 konkurrencer. Er det noget, I har lyst til at deltage i? Ja. Altså, så er det, inde i stuen? Ja. Det gør vi. Fedt. Jamen, lad os komme ind. Så er vi kommet indenfor her hos Kim og Dorit. Vi har lavet jeres køkken om til et tv-køkken. Og nu skal vi altså til den første konkurrence. I skal igennem 3 forskellige. Den første, der skal I bygge en burger til mig. Og jeg er lidt besværlig med de ting, der skal i, så det kan godt være, at jeg laver lidt om på det osv. Der er bare den udfordring, at I skal gøre det med sådan en her. Okay. Sådan en skralde en. Jamen, jeg synes bare, vi skal komme i gang. Til at starte med, der skal jeg have en bolle. Ja, vi lægger den der til senere. Sådan der. Det klarer dig fint, skat. Ja. Sådan. Sådan der. Vi starter med en bøf. Sådan der. Sådan der. Så er vi godt på vej. Så kunne jeg godt tænke mig en skivost oven på den varme bøf. Der. Ja, sådan der. Nu kunne jeg godt tænke mig en lille bitte smule ketchup. Sådan der. Ikke for meget. Det var nærmest perfekt til mig. Lige i midten der. Så kunne jeg godt tænke mig lidt tomat oven på ketchupen der. Det er meget fornemt det der. Jeg kommer nu i tanke om, at jeg har jo glemt at få bacon på. Ja. Og det skal jeg faktisk have oven på ketchupen. 2 stykker bacon. Lige, ja. Ej. Og så kan jeg godt tænke mig lidt dressing. Epa. Ja, det må jeg sige. Ej, perfekt. Det var ikke helt dårligt, det der. Sådan der. Ja, jeg er god. Yeah. Det er vi glade for. Nu har vi sat os ned til spisebordet, og lige nu der kan I ikke se noget, fordi nu der er det blevet tid til en blindsmagning. Det første stykke, det kommer her, hvis du åbner munden. Sådan lidt. Ja, sådan der. Der er skinke på. Ja. Der er tomatsovs. Der er brød. Der er brus. Ja. Der er også champignon på. Yep, lige præcis. Det var første point i anden konkurrence. Hey, high five. Sådan der. Der er i hvert fald pepperoni på. Ja. Har du en skive i ost? Ja, tomatsovs og ost. Ja. Jeg kan ikke smage andet. Der er heller ikke andet. Sådan der. Ja, det er jo dit sidste stykke nu. Ja, ja. I har 2 point indtil videre. Kom så, skat. Ja. Kommer der. Ost. Og der er tomatsovs. Ja. Jeg tror ikke, der er mere på. Der er heller ikke mere på. Det var en margarita. Godt. Sådan der. Ja, du spilte ikke. Bare roligt. Tomatsovs og dej og ost. Der er simpelthen også skinke på. Nej, det plejer der at være på favoritten, jo. Jeg ved, det er din favorit. Ja, det er. Desværre. Ej. Jeg kan desværre ikke give noget point i anden. Nej, hvor ærgerligt. Men I har altså stadig én konkurrence tilbage. Ja. Her i runde 3, der skal I quizze lidt om hinanden, så nu finder vi ud af, hvor stærkt et ægtepar I egentlig er. Lige om lidt, der får I et spørgsmål, og så skal I svare på vegne af hinanden. Okay. Det første spørgsmål kommer her. Hvad er din yndlingspizza? Det ved jeg i hvert fald godt, hvad du kan lide. Der var en pepperoni og en Hawaii. Sådan. Yes. Og det er jo kun jeg, der kan svare på det, om det er rigtigt. Det er rigtigt, skat. Jeg ved det. Du ved det? Okay. Vi får pizza et par gange. Nå, okay. Nå, men det er godt. Hvad er bedst? Heinz eller Bouvet? Der står Bouvet. Der er Bouvet der, og Heinz der. Det vil altså sige, Heinz, det er din favorit, eller hvad? Ja, jeg spiser Heinz. Og du spiser. Så er det jo 4 point allerede. Hold nu op. Så kommer der her næste spørgsmål, som jo faktisk kan afgøre det hele, fordi nu har 4 point. Yes. Er du mest til sushi eller burger? Det tror jeg også. Ja, det tror jeg. Man scorer ved. Nej. Burger og burger. Du ved da godt, jeg bedst er sushi. Jamen. Du får burger hver gang. Nu koncentrerer du dig. Har et par chancer. Ja, det er godt. Hvilken dag på ugen bestiller du mest takeaway? Skal vi gøre det? Ja. Ja, du siger fredag. Og du siger fredag. Det er ikke rigtigt.
Men mit er rigtigt. Det er da rigtigt. Ja. Ja. Jamen, I spiller jo sammen, så det er 5 point. Godt, ja. Ej, hvor godt. Så har I vundet. Sådan. Nej, jeg troede lige, at... Der kommer gavekortet simpelthen. 2.000 kroner til Just Eat. Hvor stort. Vær så god. Tusind tak. Jamen, tak for, at I vil være med. Og så vil jeg sige tusind tak til alle, der så med derude. Det var alt for denne gang i den store Just Eat Challenge. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video.